I den her video skal I se den her mega smukke delintegrerede autocamper, Bennimar Mileo 263. Det er deres topmodel, og den er topudstyret. Jeg synes fronten på Mileoen, måden den er sådan helt slank og kører opad og med hætten derop, og også den her kølergrill fra Fiat, den synes jeg er rigtig flot. Og jeg kan rigtig godt lide, at de bare har sat deres Bennimar logo på, i stedet for det her kæmpe Fiat logo. Og den nye Fiat med 140 heste, den kører virkelig godt. Den kommer med de her super gode Continental helårsdæk, og det er jo altså de her helårsdæk, hvor man kører med i alle lande, og det kommer med alle symbolerne, så man ikke skal gå og skifte sommer og vinter. Jeg har altid kørt sommer og vinter, men jeg har hørt efter sigende, med de her nye dæk, så er der ingen grund til det, fordi man rammer mere eller mindre det bedste hele året rundt. Udvendigt, der er det den smukkeste delintegrerede autocamper, jeg har set. Den har en lille detalje i 2026, som jeg ikke er vild med, men det laver vi om på den, når den kommer hjem i butikken. Den her gule stribe, den er jeg ikke pjattet med, og den får vi fjernet lige så fint, og den kommer til at se mega fed ud. Men det, jeg synes, der er så flot ved de her delintegrerede, når vi snakker Mileo-serien, det er jo det her med, at vi har Fiat-delen, den er hvid. Det kan jeg rigtig godt lide. Og det her med, at den ligesom fletter over i kassen. Typisk, når vi snakker delintegreret, så ser det ud til, at der er en bil, og så er der en camperdel. Og ligesom man kan se, at de er bygget sammen. Det her, det er en enhed, og det gør det altså bare noget flottere. En af de helt gode ting ved Mileo, det er dens garage, fordi den har en helt optimal garage. Sammenlignet med andre camper, jamen så synes jeg ikke, at det kan blive meget bedre end i den her. Når vi kommer hen, så har vi surringsskrog både den ene og den anden side. Vi har op langs væggene, så det er helt optimalt at sætte bagage fast herinde. Og der er også lys herinde, altså masser af LED-lys hele vejen hen. Men igen, prøv at lægge mærke til højden, bredden, så der er mulighed for at have cyklerne til at stå herinde, i stedet for til at hænge bagpå. Og det gør jo det her med, at camperen ikke bliver en halv meter til en meter længere, og det er meget mere sikkert at have til at stå herinde, hvis man fx har lidt dyre elcykler. Bagenden synes jeg er ekstremt flot. Altså de her baglygter med det her X-logo, og det hele kører i LED, og den har bakkamera som standard. Der er igen lige den her lille streamer, som jeg godt kunne tænke mig at få af, for den behøver slet ikke at være der. Den her bare en ren hvid bagende, det vil være mega flot. Baksensor, det er også standard. Jeg synes, at Bennimar Mileo, det er et premium produkt. Altså jeg synes, den er så flot, den er så topudstyret, og den er så eksklusiv. Bare vent til I kommer til at se den indvendigt. Og en af de steder, hvor de ikke har sparet, det er på døren. Den har alt det, en dør i en camper skal have. Den er bred, den lukker godt, det skal den også gøre. Den har centrallås, så når du låser bilen, så låser den også hoveddøren. Det er tæt på en af dem efterhånden nu, når jeg har været rundt og kører, som godt kunne være en dealbreaker for mig, hvis man ikke kan det. Jeg ved godt, det lyder noget, men det her med, når man forlader, at man altid er sikker på, at tingene er låst, så man ikke skal rundt og tjekke efter, det kan jeg rigtig godt lide. Den har fået en mega god affaldsspand. Det lyder simpelt, men det kan jeg godt lide. Den har et meget stort vindue, så når man sidder inde i camperen og har en eller anden flot udsigt den her vej, så er det altså træls enten ikke at have et vindue, eller kun have et lille et oppe i højden. Så det betyder altså også noget. Og så er der bredden på døren, når man skal gå ud og ind, at den har den brede dør. Igen, folk de tænker, det kan vi godt leve med. Men det er noget af det, der betyder noget, når man bruger den i hverdagen. Det her med, at det er let at komme ud og ind, og man ikke føler, at man skal gå sidelæns ud og ind. Prøv, når I er ude at se på en camper med en smad og en bred dør, jamen prøv at gå ud og ind, og så vil I hurtigt mærke forskellen, fordi jeg synes, det er en stor forskel. Det fedeste ved at komme ind i Mileoen, det er den her fornemmelse af et luksus hotelværelse, hvor der bare er, kælet for alle detaljerne. Altså jeg synes, det er så fedt at være herinde. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Så meget lys der er. De har godt nok sat lidt ekstra lys op, men der er lys alle steder her ovenfra, inden for skaben af. Og sammen med de her både lidt lyse og lidt brændte farver, så får man bare den her eksklusive fornemmelse. Og så er der jo lige udstyret, og det skal vi i gang med at kigge på. Jeg havde nogle forskellige ting, jeg håbede på, der ville komme til 2026. Den ene, den kom faktisk allerede i 2025, fordi der begyndte Bennimar i deres Mileo at putte kompressorkøleskab i. Altså det her 150 liters kompressorkøleskab, der kører på 12 volt, som bare køler enormt godt. Også når man er i Italien, og det er 35 grader eller 40 grader, så køler det her. Og når det er det her for tæt fort, så siger det ikke meget. Det er meget, meget lydløst, og det er virkelig fedt. Selvom, kan man sige, det er langt væk fra soveværelset, men selvfølgelig dem, der ligger
hvis man har nogen med i sengen ovenover sædegruppen, de vil kunne høre det. Men ikke når det er tæt fort, fordi det er meget stille. Det har sådan en silent mode, man lige kan trykke på, så om natten den kører ned, og så larmer den, eller så siger den mere eller mindre ingenting. Herop er årets helt store nyhed. Det ser ikke ud af meget, den er der, og grunden til, at det ikke ser ud af meget, det er, at man ikke kan se det. De har simpelthen skiftet gasfyret ud til Truma Combi Diesel, og ikke bare Truma Combi Diesel, det der hedder Truma Combi Diesel E, og E det betyder, at man kan køre den på strøm. Og det der er fede ved det, det er, at når man ligger og frikamperer eller holder på stellepladser, jamen der skal bare noget diesel på tanken, og så har man varme til hele camperen. Og nu når det er en Benimar med den her ultra vinterisolering, nu får jeg det til at lyde voldsomt, det er også voldsomt, så skal den ikke have ret meget diesel for at holde den varm herinde. Så man kan campere i Sydeuropa, man kan campere i Østeuropa, man kan campere Norge, Sverige. Man skal aldrig nogensinde gå og tænke på, når man kommer frem, tænk nu, hvis vi løber tør for gas. Og man skal ikke ligge og køre rundt med 2 og 3 gasflasker, fordi det er bare diesel, der skal på. Det, der er problemet ved diesel, og det er ikke nogen hemmelighed, og det er, når I hører nogen, der siger, diesel, det har vi ikke lyst til at have, det er fordi, de ikke kan finde ud af at benytte det rigtigt. Hvis man stiller sin camper derhjemme, og sætter den til, lad os bare sige, 10 grader, vi vil gerne have den til at stå lidt lun, eller 15 grader i hele vinteren, så når vi skal bruge den, så kan vi bare køre. Det har den ikke godt af, sådan en diesel, fordi så står den lidt ligesom en dieselbil, der står og kører i tomgang, og så de her dyser, der sidder inde, de soder til, og på den måde, så sker der det, at dieselfyret, det i hvert fald bliver ringere, eller værst af alt, måske går i stykker. Det man skal gøre, det er, at når man skal bruge den til varme, sådan rigtigt, altså 20-25 grader, altså man skal til at sætte op herindenfor, så går det aldrig i stykker. Men det her med at bare holde det ved lige, det er problemet. Men der har den her E-funktion, altså hvor at du kan køre den på strøm. Så når man til at stå derhjemme, så kan man sætte den på 500 watt strøm, og så kan du holde varmen herinde, sådan at den holder den frostfri. Og har du lyst til, hvor du kører ind og kommer til landstrøm, ja, så kan du egentlig bare køre hele varmeanlægget og varmvand på strøm. Det, der er vigtigt, når man har en delintegreret autocamper eller en helintegreret, det er, at de udnytter pladsen rigtig godt. Og den måde, de har lavet køkkenet i Mileoen, det er genialt, især i den her 263. Altså for det første, nu kan vi lige tage materialerne. Faste materialer, her kan det kan holde til, at man bruger det til noget. Det, jeg synes, der er virkelig fedt, det er det her med, at de har lagt undersænket håndvasken, og så har lagt en plade i samme design. Det betyder, at når man skal stå og lave mad eller tilberede mad, nu har vi lige pludselig fået en rigtig god arbejdsflade her. Og der kan man jo tage den væk, når man skal bruge vasken. Kogeblusset. Hvis det var min camper, så fik jeg lige folieret det her glasplade, og så har man også sporplads herover. Og så når man vipper op, prøv lige at se, hvor fordelt de er. Altså, der er masser af plads til, at man kan have 2 gryder eller 3 gryder, altså en lille og 2 store. Det er også optimalt. M-head, jamen det behøver man ikke at skære ud og tænke, det kunne jeg godt tænke mig. Det er standard på den også. Så når man står og laver mad, jamen man kan få madusen ud, og der sidder altså udsugning om på den anden side. Når vi snakker skabspladsen hernede, prøv lige at se her, udtræksskuffe her, hvor man har masser af plads. Og det samme gælder her. Bestikskuffe her, rigtig fint. Og vil man gerne have en bageovn, det har jeg ikke lyst til, så er der mulighed for at få monteret en bageovn hernede. Og det er forberedt til det, så det er mere eller mindre bare at stoppe den ind. Men langt de fleste, de bruger en airfryer i dag. Der er ikke ret mange, der køber en bageovn mere. Jeg betragter lidt den her camper som en premium camper. Altså når du kommer ind i den, så føler man virkelig, at man er langt over. Noget, jeg sådan godt kunne tænke mig at lige give den lidt mere gas, og det gør vi på alle de modeller, vi bestiller hjem, det er betrækket her. Det er rigtig fint og flot, men de laver sådan et premium betræk, hvor man får den med sådan noget delskin, og det får den bare til at se meget mere eksklusiv ud, og synes jeg, ekstremt meget pænere. Jeg kan godt prøve lige at give jer et glimt af det over i en anden bil, så I kan se, hvordan det ser ud. Her kan I lige se de farver, vi får den hjem med. Jeg synes, det gør den meget mere eksklusiv, og prøv lige at se, altså det er virkelig flot. Og her I kan se med det her delskin og så stoffet her, det er virkelig flot. Indretningen her, det er den klassiske L-gruppe, og det betyder, at man kan vippe rundt på den her måde og lægge benene op. Det kan jeg rigtig godt lide. Den får det her meget lækre bord, som man kan vippe rundt på den her måde, klappe ud. Og sådan her, nu kan vi sidde 4-5 personer og spise uden problemer. Den har nogle andre funktioner, som jeg rigtig godt kan lide. For eksempel den her sidegruppe, fordi den er jo rigtig stor, hvor man kan sidde og slappe af her, men man har næsten for meget plads. Skulle jeg afsted i den her camper, så tror jeg faktisk, jeg vil gøre det her, at jeg vil i store dele af tiden, måske lige frem til den her, lad den blive hjemme, og så klappe ud på den her måde, og så har man bare ekstra gulvplads, hvis man har brug for det. For eksempel, hvis man har en hund med, så giver det her bare meget mere gulvplads.
Og skulle man være flere personer afsted, jamen så kan man udvide den igen. Siddegruppen for den anden side er rigtig god. Altså man har god støtte, og her kunne man sagtens sidde mange kilometer, hvis man skulle have nogle personer med. Vil man gerne sidde og sådan slænge lidt herover i hjørnet, jamen så ved at det er en elsiddegruppe, så kan du smide benene op herover og sidde og slappe af. Og det er, synes jeg, noget af det fordelen ved den her type siddegruppe, at man sådan kan sidde skråt over for hinanden og sidde herinde i hjørnet. Det er i hvert fald noget, der vil komme til at ske tit, når jeg er afsted, eller hvis jeg er afsted i den her. Det man kan gøre herover, I kan se, den har de her gardiner. Typisk tidligere i mange af de andre, der har vi sådan en gardin ud i hver side, som man ikke rigtig kan bruge til noget. Det her, det er sådan, jeg synes, det skal være. Man kan lige køre op på den her måde, sådan og låse det. Sådan. Og så har du myggenet ovenfra, mørklægning nedefra, og så kan man bare lukke af på den her måde. Så egentlig også med vindue og gardinløsning, det er helt optimalt. Det vi oplever mere og mere, det er, at der er flere og flere, der ikke har tv med, når de er ude og kører i deres camper. Men her er det helt optimalt, fordi for det første, så synes jeg, det er mere eller mindre den bedste tv-arm, fordi den kan køre ned, og den kan køre ud, hvor man sidder rigtig godt den her vej. Og man har mulighed for at trække den ud af døren, så vil man sidde under markisen og sidde og hygge sig med noget tv der, så kan man det. Men hvis man slet ikke har lyst til det og siger, at det var da godt nok ærgerligt, at de har sat sådan en tv op, jamen så er det meget let lige at klikke beslaget af, og så vil du kun have den her lille diskrete aluskin til at hænge der. Så når man engang sælger dem, så dem, der kommer efter, ja, så kan de bare få det på igen. Bildelen, synes jeg efterhånden, det er ved at være lidt af en perle. Den kom i 25, den nye Fiat gearkasse, 8-trins gearkasse, er jeg helt vild med. Den kører mega godt, og den kommer standard med adaptiv fartpilot, den kommer standard med LED-forlygter, den kommer standard med elektronisk håndbremse, den kommer standard med automatisk klimaanlæg, den kommer standard med læderret. Altså det er virkelig en rigtig godt kørende bil. Og så den nye affjedring, der er kommet på Fiat, som gør, at den både er meget, meget vindstabil, det er noget af det, jeg godt kan lide, og oveni, at den ikke sådan, når du rammer noget huller i vejen eller noget som helst, at den ikke er alt for kontant. Jeg synes kombinationen, den er virkelig god. Den kommer med trådløs opladning hernede, så når du skal lade din telefon op, så kan man gøre det. Og så har den det her lækre Pioneer-anlæg, hvor der både er Android Auto og Apple CarPlay, så det er alt det, man har brug for. Når vi snakker 263'eren, så får vi det her lækre badeværelse hele vejen på tværs. Hvis man lukker af ind til opholdsafdelingen, så har man mulighed for at lukke af her, og man lukker altså ordentligt af, og det er noget, jeg er vild med. Brugskabinen, den er herinde, og der er der masser af plads. Toilettet, det er herinde, og der er også masser af plads. Som I kan se herinde, der kan jeg sagtens stå og bade, og mulighed for lige at lukke af her. Og vil man gerne have noget tøj til at hænge herinde, så kan man hænge derinde. Og hvis man slet ikke vil bruge brugskabinen, så er den rigtig god til at for eksempel have nogle bokse til at stå herinde og vaske tøj. Men altså, den kommer jo med det her trykvand, altså den her kraftige vandpumpe. Det er en af de bedste camper at bade i, fordi den har det her trykvand. Udnyttelsen herinde på det her toilet er helt optimal. Altså de har fået plads, som vi kan se heroppe, til hylder heroppe. De har fået plads til toiletpapir herinde. De har plads til noget aflægningsplads og en fin stor vask. Så hvis man skal stå og vaske sig ud, så er det ingen problemer. Og faktisk en lille hylde herover, hvor man kan sætte sine tandbørster og sin parfume og lidt forskellige ting. Så jeg synes, det er optimalt udnyttet. Var det min camper, og det vil sige, nu har vi mere eller mindre næsten alt udstyr. Jeg synes faktisk, vi har alt udstyr i den her camper. Jamen, så kunne jeg godt finde på lige at få eftermonteret et Clisana-toilet, det her posetoilet. Det vil være helt genialt. Vi har solgt en del Milever sidste år, og jeg vil næsten sige, det er over halvdelen af dem, de fik det skiftet ud til det. Fordi det er en camper, især nu med det her nye dieselfyr, at det er en camper, der er helt optimal til frikampering. Og et af problemerne ved frikampering, det er, at man skal have tømt sin toilettank. Og det slipper man for, hvis man skifter ud til et Clisana-toilet. Et af de helt store salgsargumenter ved Benimar, og det er generelt, når vi får de her langsgående senge, det er den her løsning. Jeg forstår overhovedet ikke, at andre ikke har kopieret det, fordi at nu har jeg hørt både forbrugere og også vores sælgere, altså vi er vilde med den her løsning. Prøv lige at se her. Når du åbner op her, så kommer det ud, hvor man har sit bøjletøj. Det er da genialt, det at man ikke skal stå inde i et skab og kigge efter sit tøj. Det er rigtig vildt med. Næste ting, det er, at jeg vil egentlig også gerne komme til skufferne. Og prøv at se, der er skuffer hele vejen her, hele vejen ned. Det er også noget, man har brug for, så man let kan komme til sit tøj. Det de andre producenter gør, det er, at de laver en stige ned her, eller nogle trapper, man går ned eller opad i sin seng. For eksempel Knaus, de gør det på den måde. Men det tager jo noget gulvplads. Nu får vi lige pludselig meget mere plads herinde, så når man skal gå omkring hinanden, eller man skal stå og klæde om, jamen vi har lige pludselig fået mere eller mindre et lille ekstra rum herinde.
Har man en hund, har man nogle ting, man gerne vil have fat i inde i garagen, jamen så åbner man bare op den her vej, og så kan man komme den vej ind. Altså igen, hvorfor er der ikke andre, der gør det? Det er mega genialt. Og når man skal op i sengen om aftenen, jamen så klapper man bare den her trappe ned, og den er meget stabil, og den kan sagtens stå sådan der hele tiden. Og så kravler man op i sengen. Altså igen, mega genialt. Og vil man lave sengen større, jamen så kan man lige trække ud med en plade her, og så kan vi lave det større på den her måde, og så får vi en stor dobbeltseng, hvis man hellere vil det. Og heroppe, jamen godt med skabsplads, en stor tagluge, USB-stik i begge sider, så man kan få lavet sine telefoner, hvor de kan ligge heroppe. Mulighed for at sætte et 32-tommer tv op på væggen, hvis man vil det, hvor der er forberedt til stik. Jamen jeg har ikke så meget at sige, andet end jeg synes, at den er ikke mere eller mindre perfekt. Jeg synes, det er perfekt, den her indretning. Og når vi snakker Mileo, så har den jo sat alle krydserne. Så hvis man gerne vil ligge og høre musik om aftenen, og det kan man med det her Pioneer-anlæg, så er det simpelthen koblet op med højtaler op i loftet, så man har musik i hele bilen. Så er man til musik og hygge, jamen så bliver det ikke meget bedre. Hvis man skulle have et vennepar med, børnebørn med, jamen så har vi mulighed for at bruge den her drop-down-seng, hvor vi bare kører ned, og så har vi altså en seng, hvor den kan klare 230 kilo og masser af plads. Altså der kan sagtens sove 2 voksne. Og når vi snakker 263, det er jo det, der er så genialt. Her kan du gå ud og ind ad døren, uden at det generer med den her seng. Så, og har man en mand eller kone, der snorker rigtig meget, jamen en aften, jamen så kan man også sove heroppe. Så det giver nogle lidt forskellige muligheder. Jeg er rigtig vild med den her seng. Hvis man tænker, den gider jeg egentlig ikke rigtig at bruge, jeg vil egentlig hellere have en uden, det hører jeg nogle gange nogen, der kommer og siger, jamen det de fleste gør, og det vil det også det, jeg jo selv vil gøre, hvis jeg ikke skulle bruge den i en periode, tag madrassen ud, og så kan man justere den, så den kommer helt op til loftet. Og det, der så sker, det er, at så kan man have for eksempel skjorter og jakker og vinterjakker til at ligge heroppe, altså nede i den her afdeling. Og når man så skal have fat i, jamen så ruller man ned, og så kan man lidt komme til det, og så skal du ikke i gang med at stryge. Der er ikke ret mange, der har et skab, hvor man kan have tøjet til at ligge helt glat og fladt. Det er nogle gange et problem i en camper. Det er nogle gange svært at huske alt, når udstyrsniveauet er så højt, som det er på den her. Og noget, jeg har glemt at sige, det er, at på taget, der ligger der 200 watt solceller. Og som noget nyt i 2026, så kommer den standard med lithiumlader. Det er noget, jeg har efterlyst i lang tid. Ligesom kompressorkøleskab, ligesom dieselfyret. Så nu skal vi ikke til at lave en masse om. Nu er den, som den skal være. Det eneste, der skal i, fordi den kommer uden batterier, det er et lithiumbatteri, og det er i hvert fald ikke svært at finde. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ind og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi har lægget en ny video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.